Kan de lukke din jakke? Jeg har fuld. Hvad? Så kan du bare lige bare for at få noget drik. Ja, det er verdens mindste GoPro, det der. Jeg kan slet ikke huske, dengang de var små. Okay, goddag. Kom op. Ja, nu det er det træk jo lidt. Hej, Buk. Det er det, jeg sagde. Han kom, han kunne lukke den med hjemme. Jeg har faktisk meget pølse med også. Men jeg vidste ikke, at I lader pølse, så jeg har allerede stået pose med pølser også. Så de har grillet jo. Ja. Nej, nu skal vi ikke grille. Nej, det her, det er der. 100 gange nemmere, ikke? Så kan du så fat i et træ og kravle op. Ja. Men hvis jeg kommer under vand, så er det svært at komme op igen. Ja, det er rigtigt. Men jeg har Så sidder du bare, når du er under vandet. Men Og du... du skal ikke putte kamera op i ansigtet på jeg ham. har afregnet 500 kroner af det der. Prøv lige her om 10 år, ikke også? Så er det sjovt at se tilbage på det her. Ja? 10-20 år, når du er voksen, ikke også? Så kan du se dig selv stå hernede. Min onkel, han filmer dig. Ja. Og Hans, du var så kæmpe super og bare drukne. Bortset fra, at det måtte være lidt ligesom det der. Hvad er det ikke? Bum. Det er det bumsesnæsspil her. Fucking lækkert. Det var ikke meningen, men jeg vidste det ikke. Ja, så kan jeg sende det ud til dig. Jeg kan bare få navn og adresse. Skal jeg have en pølse, eller hvad? Til at starte med. Altså, hvis du fanger fisk, så får du en pølse. Det er lidt skummel, men okay. Min læge er sygt tør, så vi får se. Vil du mærke til de her mennesker, der kigger rundt på markerne her i morges? Det er da vildt mærkeligt, ikke også? Hvorfor gør den det? Ja, der stod bare sådan to mænd, der bare stod og kiggede sådan. Midt ude på en mark, Ja. og cykler og ture, hvor folk de står stille og kigger nedad. Det er ikke særlig fedt. Der er sådan en hund, der kom løbende mod mig. Fuld fart. Bare lidt mænd med kort hår. Det er sjovt, at numse går. Gør det? Det er sjovt, at numse går så nedad, når den går. Ja, det gør de hunde bare. Det er også derfor mange af dem, de dør af rygproblemer. Men jeg kan ikke huske, at man skal opdrage dem sådan en speciel måde, så de gør det eller sådan noget. Så det er underligt. Ja, jeg kan ikke huske det. Hvad så var du røg derhenne? Og vi havde stillet os, nu var Bamser og alle de der hardcore, de stod til 2 ting, så tager vi sgu lidt, for at rute der lidt, fordi der, så løber det ikke så meget rundt. Så jeg vandt han lige chance for at fange noget. Så puttede han kun i så tungt, de kunne holde, de var allerede ved at have dårligt, den der. Prøv at se, der er en fisk lige der. I vandet. Så alle dem stod så efter, ja. Den Ja, den skal stå og kigge på proppen. Ja. Hvem fiskestang er det? Han kørte som vild på den der. Hvem fiskestang er det? Har der været nogle farver, der kan ikke tage andre farver, så kan springe foran i køen? Ja, det kan du godt. Så er det Allan, der har størst chance for at finde dem. Og det er jo bare passivt på bunden, eller hvad? Nej, jeg har fået fangst. Ja, det er veganer fisk. Med jordbær fra Gennemderbundet. Ja, det er helt godt. Ja, ulækkert, hva'? Skal jeg ikke mad på det? Nej, det er, de tror jo, at den der metalklump, det er med. Sjovt nok. Så du gør sådan her? Mm. Så fyrer din hoved på dig, ikke? Hvor hurtigt skal jeg køre tilbage igen? Sådan der, måske. Det kan du sådan mærke, hvad... Sådan der, jeg tror, den går godt i vandet. Der, kan du se den ud? Kan du se den måde, den går på? Nej, klipper det knuden over, eller skifter der? Nej, fisk lige der. Ja, han gider ikke have det. Den er derovre. Det er godt nok tydeligt. Det flyder helt op på overfladen også. Mm. Så er du bare søgt ned med rullerne i den vand. Det vil jo gerne fanges.
Hvad hvis man bliver sulten? Ja, lige pludselig så kan det være, der en, der bare bliver på. Jeg kan ikke forstå, at Jesper har gerne den der til at fange med. Det er sådan, ser sgu ikke særlig god ud. Jeg tror, vi kastede. Skal vi lære det, jo? Ja. Hvad fanden er fisken nu? Der er helt deroppe. Jeg forstår ikke, altså, hvis man, jeg kan også forstå, at det er sådan lidt voldsomt at kroge nogle fisk i ryggen, jo, men hvis det er sådan, så dur det jo, kan man sige. Ja, det er rigtigt. Det var også det, man gjorde så tilbage til, der tog du bare et spyd og fyrede ned i ryggen på en fisk, jo. Ja, du kan prøve at spørge dem, om du tager et spyd. Altså, hvis du kan ramme en fisk med et spyd, få den op, så er det godt gået. Det var meget langt. Det er et godt kast til. Yes, se her. Når man gør det her, ikke? Så skal du sætte en finger på her for at holde linen, ikke? Og så lader man spole over. Så er det fingeren, der holder linen nu. Og så når jeg kaster den fremad, så slipper jeg med fingeren. Så ryger den fremad. Okay. Men det hellere passe på alle dem derovre. Nej, hvis du kaster halv ind og kaster halv Ja, kom nu, Bjørk, du kan godt. Det kan jeg da ikke finde ud af. Jo, det kan du godt. Kan godt. Vi flytter os lige på 100 meter. Den her, den skal være sådan der. Sådan er det over nu. Sådan der ikke. Du skal fingre på. Nu fik jeg til det. Jeg bare kunne... Skal jeg bare? Så kaster du bare. Ud af. Sådan der. Ja, og så den her skal op. Den skal ned sådan her. Så kan du trække den ind. Så ret på hjulet. Sådan der. Ja. Bare hive til. Det er bare med til at fælde krogen. Så vip hjulet over. Ja, sådan noget. Ja. Og så svinger du bare, du kan. Når du svinger den ud, når du ud, så slipper du med fingeren. Så flyver den helvede til. Se! Og så den der skal over igen hjulet, ja. Ja. Sådan der. Så er du klar. Jeg tror, den sidder fast inde i foden. Bare kast alt, hvad du kaster, og flyver den langt ud. Det kan ikke gå noget galt. Det skal man pille af. Skal jeg tage det? Skal jeg prøve? Ja, bare kast. Hårdt. Og så hjul over. Og så ind. Træk ind. Sådan der. Men så kan det jo ikke nå at komme nogen fisk ud. Ja, bare vent. Hvis der kommer, så, hvis der mærker noget, der bider af den, ikke også? Så gør du sådan her. Men så går jeg ned i munden, kan man. Nej, så kroger du den. Du skal jo ikke hive som sindssygt. Bare hive bare sådan her. Lidt sådan, du ved, sådan her. Hvad det skal jeg fjerne det? Nej, tricket det er, at linen skal være længere ude, så her. Så. Ja, hundesavl i hovedet, der har. Har den slikket dig i hovedet? Ja. Og så gør du sådan her. Far, jeg tror selv, du skal ikke styre det Nå, for okay. Hvis du får den også, så bliver jeg bange, så tror jeg, jeg skal til at dø. Se, der er nu. Jeg vil ikke ramme hunden. Super godt. Nej, det kan være for langt. Så rammer du dem over på den anden side, så er det for langt. Sådan der, ja. Så du ikke rammer hinanden. Ja, du var ved at ramme
tons fisk med op i den. Hvornår kører det til? Ja, men det kan du have en aftale med Line, for det er noget med, at det vil jeg helst have i. Det er nu, ja. Hvorhen? Langt op. Ja, han hiver en fisk op derovre. Så det må jo ske en lille smule her. Det var et godt kast, det der. Den var god. Det ligger i blodet, far. Der ligger i blod. De siger lyde. Hvorfor sidder den oven på den anden der? De boller. Skal jeg sige dig, hvorfor de sidder oven på hinanden? Ja, hvorfor? Det er fordi, de er ved at føde. Er de der børn? Ja, det er derfor, de har tykke mave. Kan du se det? Jo. Det er derfor, de er tykke. Ej, prøv at se. Jeg vil godt sige, at det er en lille sø. Ja, de sagde, husk at vaske hænder bagefter. Ja. Du har fanget noget. Det. Har du ved der? Det hele skal, for den kan se det. Nu ser du.